name is Octane, is my game, in my lane. You can drive slow, you can ride lane. Eventchefen klar til dagens forbærelse. Hvad skal der ske? Jeg tror da egentlig, jeg havde tænkt mig, at min egen vi har besøg af en medicinalvirksomhed, som skal besøge i skoven her lige om lidt. Efter de har fået kaffe og kage og så videre, så tager de skoven i flere hold. Nogle skal ned til slot, og andre skal køre kaffe. Så også bagefter skal de have noget at spise. En ordentlig gang tapas. Ja, så godt. Det er dejligt. So you're ready? Ready. And you're ready? Absolutely. Yes!